Hvordan kan man tage fejl af sådan en film, og så en film af en tidskone? Jamen, det er Bo svarer på det. Ja. Det er ham, der gjorde det. Godt. Hvorfor gør du det? Jamen, jeg tager jo heller ikke fejl. Det er jo, jeg sender bare, det er fordi, det skal gå en lille... Du tager fejl. Kigger du på filmen inden? Nej, jeg mener, jeg får ikke lige kigget på den inden, fordi det skal gå meget hurtigt og sådan noget. Ja. Det er fyringsgrund, sådan noget der. Men det er jo også jeres ansvar. Det er jo jeres virksomhed. Det er det. Men synes du ikke, det er underligt, at 29 år ikke lige kigger på en tidskone, hvis der er mulighed for det?